Hej, velkommen til KingTips. I det her afsnit, der skal vi se lidt på, hvordan man kan customize sin egen personlige X-Deep vinge. Morten Sten, som jeg har med mig her, han er ekspert i de her X-Deep vinger her. Så han vil hjælpe mig igennem en tur, hvor vi kigger på at få bestilt sådan en vinge til mig. Nu skal du bare se her. Inde på X-Deeps hjemmeside, oppe i toppen, der er der et felt, der hedder Explore. Går man ind på Explore-feltet og kører ned på den der Tune-Up Custom Gear Creator, så kommer man ind på en side, hvor man kan begynde at lave tingene. Okay. Så jeg starter med at trykke på Start. Ja. Så vi trykker bare Continue. Der, så skal du skrive din e-mailadresse der. Okay. Så her skriver vi e-mail. Så er det bare Continue. Og så kommer vi ind på det. Skal jeg dykke noget rekreationel dykning, så er det et øverst felt. Hvis jeg kan have noget teknisk dykning, så kan jeg også se, at det er noget dobbeltsæt. Ja, så det er faktisk det, der er forskellen herinde, det er, om det er til en enkelt flaske, til dobbelt flaske, eller hvis man gerne vil dykke side. Eller til side mount, ja. Jeg tror lige i det her tilfælde her, der kunne jeg godt tænke mig en til en enkelt flaske. Så trykker jeg på det. Herinde er der nogle forskellige, du kan se, der er tre forskellige, der er mere eller mindre tre, der er tre forskellige, og så er der deluxe-udgaveren af den nederste. Forskellen på den øverste række deroppe, det er, at for dem er det bare et kontinuerligt webbing, det vil sige, der er et bånd, der ligesom starter i den ene side og kører rundt. Der er ikke nogen clips på, så man skal lige få sat dem, så de sidder til en selv. På den næste her kan man se, der er clips på. Så det er den primære forskel på dem her, det er, at der er de her buckles på her. Præcis. Ja. Præcis. Men er det ikke også noget med, at der er forskel i forhold til, at der er mere padding på den der? Der er også noget padding op på den der. Ja. Men du kan se, der er også tre forskellige bagplader. Ah. Hvis du ser den der Seos, der står helt ud til højre, så er det en sådan standard firkantet bagplade, som man ser på de allerfleste vinger. Hvis man så går i den der Ghost Ascend, så kan du se, at de ser lidt anderledes ud. X-Deep har lavet nogle fantastiske bagplader, som er lidt bredere, så de ligger lidt bedre på ryggen. Og så er de simpelthen bare flyttet noget materiale ud og lagt ud i siden der. Okay. Og så er der noget padding på. Så er der noget padding, det kan man selv vælge, det kommer vi til lige om et øjeblik. Okay. Ghosten er en mere light, letvægts udgave end senden. Senden er mere sådan, lidt mere massiv. Så er det ren rejse, man vil gøre, så kunne Ghosten være en god idé. Hvis du kører lige lidt op igen på den, når vi ser på den, så kan du se, man kan næsten se det her, men den er ligesom, det er ligesom to flader, der er syet sammen i Ghosten. Mens Zen, den har ligesom to plader, men også med en kant på. Jeg tror, jeg går med sådan en Zen Deluxe der. En fantastisk valg. Se ham, der havde en selv. Med en til. Godt. Når du så kommer ind på den første side, så kan du simpelthen bare vælge, hvad for en farve du vil have på dem. Ja. De farvet er meget farvet og meget sådan punk-agtige deres farver. Det skal man også være klar. Ja. Jeg tror, jeg går efter den her grå her. Se, nu kommer du ind i en side her. Der er noget side part, edges, paddings, backplate, farve og logo. Okay. Så det er egentlig, synes jeg bare, du skal prøve at trykke på nogle af farverne deroppe, og så kan du simpelthen se, hvad der sker, når du trykker på dem. Ikke? Så hvis du trykker på rød, så kan du se, og det er den kant, du får, der sidder udenpå der. Ja. Det er så rød. Og man kan få pænt meget tid til at gå med og få lige præcis den, man gerne vil have. Ja, det kan jeg næsten fornemme. Padding skal også tage, hvad for padding skal være der. Okay. Backplate, der kan man vælge. Sort. Men det er kun til alu. Det er kun til alupladerne, ja. At den sorte virker. Så er logoet, hvordan det skal være for os. Kan vi vælge ind der. Kan man også lave en sort. Ja. Det er en ret fræk ind, den er. Ja. Det må jeg også sige. Godt. Nu kommer vi ned til inflatorslangerne på. Det er en inflatorslange, der kører over skulderen her. Standard jeg siger, er 40 cm der. Ja. Hvis man godt vil have, den kommer lidt længere ned, så vælger man den længere. Hvis man godt kan lide, den sidder meget højt op, så vælger man den korte. Okay. Så kommer der en hel masse her. Hvis vi så starter på den øverste. Backplate size, det er hvor stor bagpladen skal være. Ja. Hvis du er under 1,75, så skal du have small. Hvis du er over 1,75. Så jeg skal jo så have en large, for jeg er 1,80. Ja, præcis. Ikke? Ja. Så kan du vælge, hvad for en backplate type du vil have. Om du skal have aluminium eller stål. Ja. Kan du rejse, kan du tage en alu, fordi så er det giver det lidt mindre gods i bagagen, når du skal afsted. Hvis du dør i Norden, så vil jeg helt klart anbefale, at man får sådan en stålbobblad. Ja. Fordi så mangler man bly, og så skal placere et andet sted. Ja, det er klart. Så siger man crotch strap, det er den strop, der går ned under
nede fra bagpladen op igennem skridtet og op på rampen foran. Ja. Den klassiske, den går lige fra midten og et bånd, der går op over. Den, de viser der, at den, de har lavet sådan en V-shaped en, så den går ud fra siden, så går den hen over ballerne op. Ja. Så den er faktisk lidt mere behagelig. Normalt har man en D-ring i midten. Her får man sådan en D-ring i hver side, så der er lidt mere flere muligheder til at hvad for noget udstyr man vil hænge bagpå. Det kunne være, at man gerne vil have sin DSNB hængende bagpå, eller linehjul hængende eller sådan. Så der vil jeg helt klart tage den V-shape der. Ja. Der er den der padding op øverst. Ja. Hvis man godt vil have en nede nederst på bagpladen også, så kan man simpelthen sige en bottom back plate padding også på der. Okay. Jeg kunne forestille mig, at det er rigtig fedt, hvis man dykker uden våddragt, for eksempel. Det kunne det være, hvis man dykker steder, hvor det er rigtig varmt, og man bare har en rash guard på, så er det er rigtig fedt at have en padding på. Så er det. Så står der noget med nogle ekstra D-ringe. Altså standard, der har man 5 D-ringe på en vinge. Man har en på hver skulder. Det er de to, eller hver, hvad det hedder. Side her, op der, så har man en siddende i siden der til manometer. Og så har man standard en siden bagpå og en siden foran. Mm. Hvis man gerne vil have flere på, så kan man bare sige, at jeg vil gerne have nogle flere D-ringe på. Okay. Og så vil jeg få man nogle op på skuldrene også. Jeg mener også, at man får en op på højre side. Okay. Så er der nogle lavprofils D-ringe. Lavprofil. Hvis man ser på de D-ringe, så er de ret, sådan, ret store, runde. Hvis man godt vil have nogle, der er lidt fladere, så vælger man det. I Norden og vinter og tørdagshandsker og alt muligt andet, så vil jeg ikke vælge en D-ring, som var mindre. Så vil jeg bare tage den der standardstørrelse. Okay. Så hvis, man har store handsker og så videre der, så er det federe med almindelige D-ring. Ja. Ja. Jeg tror også bare, vi lader den stå på almindelige D-ring. Så kan man få noget ekstra lang webbing, kan jeg sige. Og det må jeg forstå, man selv synes, man er, ikke? Ja. Eller man har brug for det. Okay. Og så er der noget cargo-lommer. Det er ligesom på en standard BCD, der har man lommer siden i siden. Mm. Så der kan man få en webbing. I. Ja, ja, præcis. Ikke? Okay. Og de sidder så herinde på siden her. Det har man vælge, kan man så vælge, om man vil have i højre side eller i begge sider. Præcis. Ikke? Ja. Og så kan man vælge noget camband her. Det er så, lukkemekanismen til tankbånd. Præcis. Ikke? Det er også, hvad man sådan kan lide. Jeg kan godt lide de der plastikker, jeg synes, de er mere skånsomme over for flaskerne. Okay. Til hængelse holder ståltingene lidt længere. Der kan man lige lægge sådan et eller andet bånd indenunder for at beskytte tanken, hvis det er det der problem. Men plastikken holder vel også? Plastikken holder fint. Holder også fint. Ja. Der sidder der to på dem der, gør der ikke det? Jo. Ja. Okay, så kommer der noget i forhold til noget vægtsystem her, kan jeg se. Vægtlommerne. Dem der dumbbell weight pockets, de kommer til at sidde i siderne samtidig som cargolommerne. Mm. Hvis man har cargolommer på, så kommer de her til at sidde udenpå, så det bliver, den kan godt blive lidt bred der, hvis det er det, man gerne vil. Men vil man gerne have lommerne med, så er det rigtig fint. Okay. Der skal man så sige, hvad har jeg egentlig behov for her? Hvis jeg gerne vil dykke med den både udenlands og herhjemme, så vil jeg tage så store lommer som muligt. Altså man kan altid putte mindre bly i, men man kan ikke putte mere bly i en lille lomme, ikke? Det er klart. Hvis man kun skal dykke varmt vand, så kan man også med de her 2x2 kilo i dumbbell weight pockets, dem der står derovre, den der. Og så trimlommeren, det sidder simpelthen på tankbåndet op bagpå. Okay. Man kan arbejde med balancen i vandet. Så er vi i gang. Nu kommer det til at se cirka sådan der ud, det du har bestemt dig for. Nu står der Steven på den, jeg tænker, du hellere er en mik. Det kunne jeg forestille mig, ja. Så kan man få lov til at trykke yes, sætte sit eget navn på også. Præcis, ja. Fedt. Og der kan du også se, det, når du har skrevet dit navn der, så, bum. Så kan du se, at der er to forskellige størrelser, regular og small. Og du kan lige prøve at trykke på small, hvis du gerne vil have mindre skrift på, ikke? Ah ja, okay, så bliver det også lige vist der. Ja. Og her kan man vælge noget ekspreslevering. 5-6 uger, men man kan så få det lidt hurtigt, hvis det er, ikke? Okay. Hvis man så betaler 50 euro ekstra. Jeg er ikke det mest tålmodige menneske i verden, så den skal bare komme. Den skal bare afsted. Ja. Fedt. Her kan man så gennemgå alt, hvad er det, jeg har gjort. Man kan også se, hvad der sker. Det fede ved den her hjemmeside også, at man nede i hjørnet kan simpelthen se, hvor meget den kommer til at koste. Ja, den retter prisen til undervejs. Ja, hele vejen. Ja, så får man den her kode her. Ja. Hvad er det så, man skal gøre med den her kode? Nu skal du se, hvis du går ind her, den her vil du gerne have. Ja. Så siger du confirm. Eller man kan gå ind og sige modify, hvis der er nogle ændringer, og de tænker, det kunne egentlig være meget fedt at, eller andet, ikke? Mm. Så siger man confirm, og så får man noget kode her. Hvis man står og download the order form, en PDF-format, man trykker den, så får man PDF. Den sender man simpelthen bare ind til os, og så får vi den bestilt, og så sender vi en faktura tilbage.
Okay. Og så er den på vej. Det er super nemt. Ja, det var rimelig lige. Og det er meget vanedannende at gå ind og lege lidt med de der. Ja, man kan hurtigt komme til at sidde og customize på forskellige. Jeg har allerede lyst til at gå i gang med at lave min sitemount BCD nu. Ja. Men du får bestilt den her til mig, det og så tænker jeg, at vi mødes om, hvad bliver det, en 3-4 ugers tid eller sådan noget andet, når den kommer hjem. Ja, så skal jeg kigge på den der. Fedt, mand. Tak for det, Morten.